Velkommen til din Dinner Deluxe buffet. Jeg hedder Ronny, og jeg er konsulent hos Dinner Deluxe. Vi har en lækker hjemmelavet kalkunsalat med estragon og svampe, en kalveriette med syltet perleløg, og så har vi en kampsteg med noget rigtig lækkert rødløgschutney. Her har vi dagens salatbuffet. Vi har en lækker salat med limabønner, rødløg og selleri. Vi har en salat, hvor vi kører noget broccoli med noget fetaost og nogle tranebær. Vi har en salat med rucola, cherrytomater og peberfrugt. Vores dygtige bager i køkkenet har været i gang med at bage friskbagt rugbrød og surdejs madbrød. Til salateren, der har vi lidt længere frem på buffeten nogle forskellige hjemmelavede pestoer, dressinger, hjemmelavet chilisauce. Dagens lune retter er i dag fantastiske italienske oksekødboller i en fyldig og rig tomatsauce med grøntsager, og hertil har vi pastaskruer. Desuden så kører vi dagens opcirkulerede luneret, som i dag består af kylling, cashewnødder og røde peberfrugter. Så har vi vores vegetarret i dag, som er italienske gnocchi, igen i en fyldig tomatsauce med broccoli i merian. Alt er hjemmelavet, og vi elsker det.